Velkommen tilbage. God fredag, god weekend. Så har jeg været på min netbank lige nu her. Min førtidspension er kommet fra august måned. Så det er jo rigtig godt, det kan jeg jo være glad for. Jeg er glad for de penge, det gør at jeg kan klare mig. Jeg skal ikke på kontanthjælp og stå og vide, om man har købt og solgt hver måned. Mit budget ligger her. Jeg er nødt til at gå på min netbank og lige tjekke, om pengene kom, om beløbene. Nej, hvis jeg er på kontanthjælp, så skal man også på aktivering af alt muligt, og hvis man ikke er i stand til at følge det, så bliver ens kontanthjælp stoppet. Så. Der er nogle mennesker, de er så ikke i stand til at passe sådan nogle aktiveringsjob og sådan ting. Fordi de har forskellige problemer, psykiske problemer og sygdomme og sådan nogle ting. Det er, at de er blevet for dårlige til at passe aktiveringsforløb. Så de står faktisk, jamen så stopper deres kontanthjælp. Og det er altså ikke sikkert, at de kan få førtidspension. Man kan altså ikke få førtidspension. Under, man er sådan princippet noget under, hvis man ikke er stærkt handicappet eller svært psykisk syg og indlagt måske mange gange og dokumentation for det, så kan man ikke få førtidspension, før man er over 40 år gammel. Fordi man har lidt problemer og måske har lidt sådan psykisk sygdom, man ikke sådan har været indlagt og sådan noget. Man bare ikke fungerer så godt i det daglige, det er altså ikke nok til, at man kan få en livsvarig førtidspension. At man lige har haft det dårligt i sin ungdom og sådan ting. Det er kun folk, der er meget svært psykisk syge, som har lange diagnoser, som har været indlagt ud af en mange gange. De kan måske, ikke engang dem kan dog nok få førtidspension. Men nu er det altså også 20 år siden, jeg har fået. Jeg har jo nok ikke fået førtidspension i dag. Så der er rigtig mange unge, som er på kontanthjælp, som har det virkelig skidt, som har svært ved at passe en normal hverdag, fordi de har forskellige problemer. Det er unge, der har problemer i deres barndom og ungdom også, og har måske også lidt stofproblemer også, og har angst og alt muligt mærkeligt. Det gør, at de ikke kan passe et normalt arbejde i sådan en kassedame eller sådan noget, fordi de er så ustabile. At de ikke kan møde op hver dag kl. 7, præcis, sharp. Og, bare skal være der fra 7 til 4 eller 7 til 5 eller sådan noget. Men sådan nogle mennesker, så bliver man så hjemløs, fordi nogle de har simpelthen så dårligt, jamen de kan altså ikke møde op, fordi de har problemer og sådan nogle ting. Så stopper kontanthjælp, bliver man hjemløs, så ligger de og sover på gaden. Så tager de ind til København, og så tager de ind til en storby. Og så ligger de bare på gaden i første omgang, og de har måske ikke noget venner. Så jeg er sådan set glad for, at jeg får min kontanthjælp. Nej, jeg er glad for, at jeg får min førtidspension, for det gør, at jeg kan betale mine regninger, og jeg kan også overleve. Der har ikke en masse krav, jeg skal møde op til alt muligt. Jeg skal ikke møde op til arbejdsprøvninger og noget som helst. Jeg skal ikke arbejdstestes og sådan nogle ting. Så altså forskel på, at man er stand til at møde op en gang mellem nogle timer til at passe noget. End at man skal møde op hver dag, flere måneder, flere år. Hvis man skal passe et almindeligt arbejde, skal man møde op hver dag i mange måneder og år. Det er jo ikke bare lige 2 dage, man skal møde op. Eller en gang om ugen, man lige skal møde op et par timer. Det er jo hver dag. Hver dag små 40 timer jo, hele tiden, også når man er træt og ikke har sovet natten, og alle sådan nogle dage også, alle sådan nogle trælse dage også, hvor man er træt og ikke har det godt, skal man også møde op. Man kan ikke bare ringe og sige, nej, men du har det ikke så godt i dag, jeg tror lige, jeg møder om et par dage der. Det kan man altså ikke, ikke på et normalt arbejde i hvert fald. Men nu er min førtidspension er kommet, og jeg har lige tjekket hurtigt, da jeg blev mere uoverskuelig nu, fordi der er sådan 17 ting. 17 forskellige betalinger, men jeg har lige gået mine betalinger igennem igen, og sammenlignet med de betalinger på min netbank, så sammenligner jeg hurtigt beløbet dem, og det er altså ikke lige, og først er det lige 10 minutter efter, man er vågen og skal sidde og gøre det.
Så... Men jeg skal bare lade de penge være der. Jeg har også betalt den mand de der tegneserier. Jeg har de overført 600 kroner til en mand. Jeg har bestilt 200 og 260 af de her. Sådan nogle pocket-tegneserier. Og ved du hvad, det må jeg lade være med at gøre. Fordi når jeg ikke dog nok har penge til mig selv, jeg skal ikke købe... hvis jeg kun har 2.000 kroner tilbage til resten af det, jeg skal ikke købe 1.000 kroner gamle og sandblade. Så ja, mit næste projekt er derfor skrabet nogle penge sammen, gerne 10.000 kroner. Mit næste projekt er det næste halve år og i løbet af næste år, så man får skrabet ca. 10.000 sammen på mit bankkonto. Så jeg har nogle lidt penge til dårlige tider. Så fordi jeg har lige 3-4-5.000 på mit bankkonto, så jeg kan ikke begynde at bare gå ud og købe alt muligt hele tiden. Jeg bliver også nødt til at i hvert fald bare have altid, det kan jeg ikke gøre lige i starten, men min plan var, at jeg vil mindst have 10.000 altid på mit bankkonto. Det kan jeg ikke gøre nu, men jeg kan starte med, at jeg har 4-5.000 kroner. Det kan jeg, fordi jeg foretog 3.000 tilbage af min varmeregning måske til november. Så jeg kan godt lige til november måske have 4-5.000. Så jeg skal ikke sikkert købe så meget mere nu. Altså næste måned, det kan godt være lige at købe, men alligevel skal jeg stadig godt købe et par 100 kroner, men ikke det der med, at jeg køber 1.000 kroner eller sådan noget. Det kan godt være, at jeg køber nogle på enkelte. Han har nogle Anders Sandblade fra 1960'erne for 3 kroner stykket. Det er faktisk billigt. Man kan få 100 Anders Sandblade for 300 kroner fra 1960'erne. Det er sådan set dem, jeg mangler mest. Og så har jeg en masse huller i de her, men det bliver alt for dyrt, hvis jeg skal til at give 7 kroner per Anders Sandblade eller sådan noget. Jeg mangler jo stadig 2.000. Der er jo 4.000 fra 1949 til nu, så er der udgivet cirka sådan 4.000. Jeg har ikke engang halvdelen, der er ikke 2.000 der. Så skal jeg til at give 7 kroner stykke for de sidste 2.000. Det er jo, det er 15.000. Det er jo 14.000 plus porto. Så det skal jeg altså ikke nu. Nej, jeg havde jo så tænkt mig at bare købe nogle billige samlinger til med under 2 kroner stykket. Nogle Anders Sandblad, og så tager jeg dem fra, jeg ikke har selv. Og så dem der dubletter, dem havde jeg jo så tænkt mig at give væk. Og lave sådan nogle gaveposer her. Og putte nogle markader på, men jeg skal have lavet starten, hvor jeg har købt 1.000 markader der. De koster cirka 700 kroner. Jeg skal bare have lavet sådan nogle simple adresselabel. Så er der nogle, hvor der står Mongo TV øverst, og så skal der være plads, så jeg kan underskrive og skrive dato og min underskrift. Så var det min plan og simpelthen lægge den på forsiden, købe sådan nogle, og så lave sådan et klistermærke Mongo TV. Med min underskrift. Jeg skal også lige prøve at købe nogle 6 liters fryseposer, om jeg simpelthen jeg kan have. Der kan være sådan en stak i her, så de kan simpelthen lægge i nogle fryseposer også. Nogle 6 liters fryseposer. Fordi så ligger de bedre, så ligger de ikke og lugter måske så meget, plus de glider ikke ud. En dag skal jeg også flytte jo, så det er nemmere, når jeg flytter, lægger sådan en stak ned i sådan nogle plastikkasser. Så det er jo nemmere, at de ligger nede i sådan nogle frysposer. Nej, jeg tænkte på, når jeg skal flytte, kommer nok til at ligge Anders Sandblad i sådan nogle her plastikkasser her. Jeg har prøvet med de der. De her opbevarboks, der kan kun ligge én stak Anders Sandblad. De passer ikke i formatet til Anders Sand, fordi der kan kun ligge én stak. Så er der alt for meget plads, men de passer så i kasser, de passer her. Men jeg tror, de kan være i dobbelt bunke her. Så det er det, jeg skal også teste, men jeg har ikke nogen tomme til at teste med. Jeg spurgte min mor, om vi købe fire små opbevaringsboks her til 200 kroner. De koster 50 kroner stykket. Og så købe to af sådan nogle her. To af sådan nogle her til at lande 100 cirka. Det er 350 kroner, så... Jeg tror ikke, hun har gjort det endnu.
Yes. Men jeg skal også til Lidl, fordi de har de der lækre chili con carne til kun 12 kroner. Det vil jeg faktisk godt have et par stykker i mere. To af dem, og så har de også... de har noget andre, noget lasagne, pulled pork eller andet også til 12 kroner. Jeg kunne lige købe en af dem, hvad så jeg købte fire af dem. Det vil være 48 kroner. Det er bare sådan noget hyggemad. Yes, men jeg vil starte med at uploade det her.